Hardy. Vores pige Hardy er på næsten 5 år. Når vi skal ud og handle, eller vaske tøj, eller har noget et eller andet, som vi skal lige handle. Hjem til vores nabo, som de har også en pige på samme alder, som Hadia. Og de leger sammen, og når de skal ud og handle eller et eller andet, eller hvad skal tøj, så kommer deres pige op til, over til os og leger sammen med Hadia. Vi synes, det fungerer rigtig godt, og det er også godt for barnene, der er en, de skal lige lege med og have det sjovt med.